En meget, meget hurtig disclaimer. Okay, jeg vil bare lige sige, så lyser jeg heller ikke. Virkelig, det er på grund af lyset. Fordi jeg sidder i mit vindue lige nu. Og så ja, så nok ikke så lyser jeg. Hej alle sammen. I dag der vil jeg lave en ny video, og det er mine opdaterede hårprodukter. Og jeg har selvfølgelig sådan shampoo og balsam, og selvfølgelig hårprodukter til, hvordan jeg starter mit hår, eller... Så ja, skal vi bare komme i gang, ellers bliver den her video for, som er shampoo. Det er en shampoo, som jeg skal bruge hele tiden, og som jeg virkelig elsker. Den har virkelig gjort sådan en stor forskel til mit hår. Og det er på grund af, at jeg har sådan meget, okay, meget tør hovedbund. Og det er virkelig træls. Og så er jeg nødt til at bruge den her shampoo her, som virkelig virker. Og det er en, det er derfor den der fra mærket Bella Vista. Og det er en... Det er en terapeutisk shampoo til mild til alle hudtyper, og det er det effektivt mod svære hovedbundsproblemer og skælklø og hårtab. Og det er faktisk rigtig, rigtig godt, fordi jeg klør hele tiden med hovedbund. Og så kommer man skæl, og så er der sådan en hud, eller sådan en tør hud. Rigtig klam, synes jeg. Det synes jeg virkelig. Og det her, det er hvis min fjerde flaske, fordi jeg bruger altid det her, og det... Det er vigtigt, og jeg går i bad hver anden dag, selvfølgelig når jeg har trænet. Så ja, den er faktisk rigtig, rigtig god. Du skal selvfølgelig bruge den her et par gange. Men ja, den her skal du bruge selvfølgelig et par gange. Altså man får selvfølgelig helt fuldt op, og den her, den kan sige, at kan koste sådan omkring... Der er 100 kroner, fordi det er sådan en speciel en, eller lidt over, det ved jeg ikke lige helt. Men den her, den får jeg altid min mor, fordi hun sælger med sin frisørsalon. Og by the way, den her, den giver sådan sund hår og sund hovedbund, og det har den virkelig, virkelig givet. Men på et tidspunkt, der havde jeg virkelig ikke noget skæld. Jeg havde ingenting. Men så synes jeg, at det kom tilbage igen, på grund af, at jeg ikke har brugt den her, fordi at jeg var sådan meget fitness, og der brugte jeg en anden shampoo, hvor det ikke havde sådan noget mod hovedbund. Den her går, så jeg er nødt til altid at bruge den her, ellers så får jeg hovedbundsproblemer igen, og jeg taber hår og sådan noget, så det er så godt at bruge sådan en shampoo her. Det er en, en balsam, og det her, den her fra mærket Unique, og, Unique One, eller hvad det hedder. Og ja, den er sådan meget stor og god, og den dufter sådan, synes jeg godt. Jeg tør ikke åbne den, fordi jeg er virkelig bange for, at der kommer noget vand ud. Og min stol bliver våd, og det gider jeg ikke. Det overgår jeg ikke til. Men der står her, at den kan, altså der er 10 i 1, hvis I forstår, hvad jeg mener. Den her er sådan virkelig god. Den her, den putter altid sådan med mine spidser, og det er altid hjulpet. Jeg synes altid, at jeg putter ikke rigtig balsam og sådan noget på min hovedbund, men det kan jeg godt finde på at gøre en gang imellem, men det er dumt. Det er derfor, man kan få hovedbundsproblemer og sådan noget. Det har jeg i hvert fald fået videre af min mor, og hun er jo frisør, så jeg tror, det er sådan er sandt, det hun siger. Men ja, ødelagt hår, eller sådan damaged hair, eller sådan noget. Og så har den så mange ting, men jeg kan prøve at linke den i beskrivelsesboksen, hvis jeg kan finde den. Inde på Nice her, eller sådan noget fint sted. Og jeg synes, den er rigtig, rigtig god, og den har ikke gjort mig sådan dårlige ting på mit hår. Det har den i hvert fald ikke. Den har bare blødgjort det, og så har den virkelig sådan... Du skal lige passe på med det hår der, ikke også? Så, det næste ting, det er hårprodukter. Og hvis jeg selvfølgelig skal glatte mit hår, krølle mit hår eller noget, er det vigtigt, at du bruger en heat protection. Og jeg har en lille, sådan, en lille flaske af de her Tresemme Heat Defense hårbeskytter, eller hvad det hedder. Og den har jeg jo, den dufter også. Og det er bare den lille størrelse, fordi at den anden er sådan et price. Den koster vist 80 kroner, men det gælder ikke til. Jeg glæder ikke sådan rigtig mit hår så meget, men hvis jeg gør, så selvfølgelig bruger jeg den her. Og jeg har ikke så meget tilbage, men der er 60 ml i den her, så den er faktisk ret godt. Og jeg skulle også gøre det bare for, at mit hår bliver godt. Lidt dumt, men det er altså. Den her, der koster også sådan normalt sådan 20 kroner. Så glatte mit hår og sådan nogle ting der. Så skal man selvfølgelig lige putte lidt olie og lidt style og creme og sådan noget til dit hår. Og der kan jeg godt lide at bruge den her Unique One All-in-One Hair Treatment 10 Real Effect, som er præcis det samme som den anden, bare i mini-form. Bare i sådan balsam og så den her sådan creme, og jeg elsker
den har jeg godt. Den er den samme duft som den anden, ikke? Og den dufter sindssygt godt, og jeg elsker den virkelig meget. Det man skal gøre, det er, jeg har vist den i min, hvad hedder sådan noget? Januar-favoritter. Det er faktisk januar-favoritter, jeg har vist den før. Og jeg synes, den er virkelig, virkelig god, og det er bare sådan hende med sådan en creme, der kommer ud. Og så skal man sådan putte de spidser op. Den olie, som jeg virkelig elsker, det er den her olie, men jeg tror, at den er lidt for tynd til mit hår. Så derfor har jeg begyndt at bruge min Osmo-olie, som er den her lille. Det var lige noget, jeg fik min mor, og jeg har ikke fået brugt den endnu, fordi at jeg har sagt til mig selv, at jeg skal bruge den her op før, men jeg bare føler, at den har ikke rigtig virket til mit hår. Den har bare kun den blødgør på mit hår, synes jeg, og jeg gerne have en olie, som reparerer mit hår og alt det der. Så derfor har jeg begyndt at bruge den her. Men ellers er den her Mythic Oil, eller andet fra L'Oreal, og den her, den dufter sindssygt godt, og jeg elsker virkelig den her. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god, men nogle gange kan det godt være lidt svært at arbejde med, synes jeg i hvert fald. Men det er selvfølgelig også min Macadamia Healing Oil Spray. Og den købte jeg faktisk i Rema til 15 kr. Det var mega billigt. Men det er fordi, at jeg vil prøve Macadamias hårprodukter eller sådan noget. Så tænkte jeg, jeg vil prøve den her eller andet spray. Og den er lidt dufter af en mandeparfume, ikke? Men når man så har den på, så dufter den ikke rigtig af noget. Så dufter den bare sådan normalt. Og den er faktisk rigtig, rigtig god. Den putter jeg bare i spidserne, og der er 60 ml, ligesom den her 3CM. Så jeg ligesom vinder de her to også. Og det her de er faktisk sådan en rigtig, rigtig god rejsestørrelse. Hvis jeg gerne vil have, at jeg skal have en knold eller andet, så skal du selvfølgelig bruge en hårspray. Og den hårspray, jeg elsker at bruge, det er min Schwarzkopf Aussies Plus. Og det er step 3, så det er sådan Extreme Hold Hairspray. Og den er virkelig, virkelig god, og min mor har sat så mange af dem. Og der er 500 ml, så det er super meget. Jeg har sådan en halvdelen tilbage eller sådan noget, fordi jeg synes, den er virkelig god. Og den kan holde hele dagen. Jeg har også... den har jeg godt. Den har også det samme som den har Got To Be Lunchy Smoothing Lotion. Og det er ligesom sådan samme creme ting. Det er sådan, bruger jeg også den her, efter jeg lærte mit hår. Men når jeg også har krøller, se her om morgenen, så kan jeg godt lide at bruge den her. Den synes jeg er rigtig god til. Og det er også bare en nice Schwarzkopf. Og det her det er bare min første flaske, når vi men jeg synes også, den er rigtig, rigtig god, så den er jeg rigtig glad for. Så det var faktisk alle de hårprodukter, jeg bruger. Så det er sådan lidt, derfor at jeg misser de ting her. Og det er... jeg vil bare lige... Der kommer ikke rigtig så mange videoer i vinterferien, som der burde være. Men det er fordi, jeg har to stile, jeg skal få lavet efter vinterferien. Og så har jeg skolefest, som jeg har generelt fået onsdag. Og så skolefest torsdag, og der er der mega meget stress på. Jeg har ikke fundet en kjole nu, jeg skal købe den i morgen, tror jeg. Det er kun, jeg fik fra Jennifer og nogle penge fra Rian. Og så derfor er det sådan lidt meget stress, så det er rigtig træls. Så ja, jeg snakker for meget, og vi kan nok høre mere. Men ja, jeg håber, I kan lide den her video, og vi ses. Hej! Okay. Så kunne det være. Hvad fanden får du så, jeg kommer?